Hej og velkommen tilbage på min kanal. Som I kan se, er der sket lidt siden sidst, jeg har opdateret, hvor jeg fortalte, at Flower måtte rides igen. Vi er simpelthen begyndt både at trave og galoppere. Og som I kan se, går hun virkelig, virkelig godt i øjeblikket. Selvom banen er lidt fugtig og smattet og sådan lidt. Hun er bare virkelig fantastisk at ride. Men jeg tænkte lige, at jeg ville lave sådan en lille live-update her, fordi at det er så længe siden, jeg har lavet en YouTube-video, hvilket jeg beklager rigtig meget, men jeg har haft eksamener i skolen og alt muligt. Ja, undskyldninger er der nok af, men Flower og jeg, vi er stort set næsten færdige med genoptræningen, hvad angår både skridt og trav. Hun skal stadig have 5 minutter skridtpause efter hvert tredje til fjerde minuts trav. Galoppen er vi op på 2,5 minut nu, og det er bare mega fedt, altså, og hun elsker det. Hun elsker at være i gang igen. Hun har døjet lidt med at gå meget under lod, men det er virkelig noget, vi har arbejdet på. Det er virkelig blevet meget bedre. Altså, det her er ikke engang noget, jeg vil sige, det her det er under lod, hvad det var i starten. Og hun er også bare blevet virkelig kærlig. Man kan virkelig mærke, at hun er glad for at komme tilbage i ridning igen. Og jeg synes bare, solen var så smuk for lige at få et par videoer og billeder. Desværre var hun lige en lille smule for frisk herude, så jeg synes ikke, at de skulle trække den alt for langt herude. Fordi hun også der var fugtigt, og ja, det havde regnet meget. Og hun går ikke helt rentaktet, når det er smattet og fugtigt. Så jeg tænkte, nu går vi så tilbage på banen efter den her video. Men hun ser jo mega godt ud. Altså, og hun har tabt sig. Og prøv lige at overveje et godt anspring. Jeg er sådan helt, wow, er det min pony, der kun har galopperet 4 gange? 4 gange på den her video har hun galopperet i over et år. Jeg synes, det er helt vildt så roligt og pænt, hun går i forhold til. Og hun er bare virkelig, jeg synes virkelig, hun er fin. Også sådan at ride på, det er ikke noget med, hun bukker ikke, og hun styler ikke. Og hun er bare virkelig, virkelig lækker at ride. Det er bare mega fantastisk at være tilbage igen. Og den her volte er nok den bedste. Hvorimod den her, den er hun lidt mere frisk på. Som I kan se, så går hun heller ikke helt så meget pænt til bide, som hun gjorde på den anden volte. Det er den volte, hun har det lidt svært ved. Så jeg prøver ligesom bare at guide hende. Sidde godt tilbage. Pas på, at hun selvfølgelig ikke kommer under lod. Det er noget, jeg virkelig, virkelig, virkelig arbejder meget med. Men når hun er så frisk, så er det svært ligesom at ride optimalt. Som I skal se her, må jeg virkelig virkelig prøve hårdt at ride ordentligt, så hun også gør det godt nok. Og ja, så ville jeg egentlig ikke presse hende mere, for hun var faktisk virkelig fin, så jeg travede hende bare af igen, og overvejede lige, hvor pænt hun går, selvom det er mega smattet. Altså, jeg er virkelig stolt af hende. Og hun synes, vandet var en lille smule farligt. Og så er der jo en lille nyhed. Spot er også begyndt at springe lidt igen. Han må tage nogle spring, alt efter hvad jeg føler, han kan. Og sidste springtræning, det vil sige i søndags, når jeg lægger den op, så er det søndag, tror jeg. Hvor at han bare virkelig, virkelig sprang lækkert. Han var virkelig, virkelig dejlig at ride. Og det er første gang i sådan, hvad jeg føler, der er 100 år, at vi springer sådan en lidt højere bane. Og han sprang det bare virkelig godt. Han har det største overskud over springene. Og den her, jeg synes, det her to spring, vi tog her, det var de bedste. Prøv at overveje overskuddet. Han søger selv fremad. Han suger på bidet. Wow. Og han har bare et lækkert afsæt. Altså, jeg er virkelig stolt af ham. Her, det var første gang, vi prøver en kombination efter hans skade, så jeg var lidt nervøs for, hvordan han ville tage det. Men han tog det som en legende. Han var virkelig dejlig at ride. Og her har vi lavet, eller her har jeg lavet sådan et lille Cavaletti, hvor han sprang virkelig højt over os. Han er bare så, det er så fedt at være tilbage igen. Altså, jeg kan virkelig ikke beskrive det. Han og han nyder det. Man kan virkelig bare se det glæden i hans øjne. Og også i dressuren, han er blevet fin. Vi har lige haft en lille pause, fordi han har opført sig mærkeligt. Men en masse konditionstræning på tur og alt muligt, det har virkelig taget glæden til ham igen. Det er så godt. Og nu valgte jeg så lige, at vi skulle tage en lille bane som slut, hvilket han også gjorde virkelig fantastisk.
og han landede en rigtig galop. Det er noget, han døjer rigtig meget med at lande i den forkerte galop, især på den højre side. Her der skulle han i hvert fald lige fortælle mig, at jeg ikke red ordentligt. Det er nogle af hans særligheder. Her valgte jeg så lige at tage en volte, fordi at Spot skal have en god oplevelse med springning. Han skal ikke have nogen dårlige oplevelser. Så tog lige en volte, og så kom jeg på igen, så han kunne få en bedre afstand, hvilket han også gjorde. Desværre kom det så lidt til udtryk, at jeg kom til at hive ham for meget i munden. Men altså, herregud, han sprang fantastisk, og det, jamen, jeg kan ikke beskrive følelsen. Det er perfekt at være tilbage. Men tusind tak, fordi du så med, og jeg håber, vi ses i min næste video. Hej hej!